Helene Mus, det er fjernsynet. Hvad står der? Teknisk uheld. Hvor var du for cirka 22 år siden? Hvorfor? Hvad er det, du har gang i med de der halvgamle drenge? De kunne være din far. Ja. Og så en af mine gamle flammer i avisen, det er sgu da sjovt. Er det ikke sjovt, spørger jeg? Er det ham? Er det da ham? Er det da ham? Kan du ikke tænke på andet? Undskyld, jeg forstyrrer. Hvor er din hund? Min hund? Det er jo en hund. Ja, det er en hund. Fej for sat. Må den så godt? Ja, selvfølgelig må han det. Du ser mig som den, jeg virkelig er. Jeg ser mig selv i dig. Vi behøver dig ikke mere. En kineser? Har du stået ind i min skuespiller ihjel? Har du? Jeg kan spille hund. Hvad siger du, Sten? Har du så dit eget værelse? Ja, selvfølgelig. Må jeg se det? Skaff mig en brand. Brand eller død? Hvad er bedst? Død og koldt. Er du så hendes filajs? Nej. Og så er det jo ikke nogen banegård. Bagelig siger det ikke er nogen banegård. Jamen, det er rigtigt, det er ikke nogen banegård. Spring på hende. Nej. Ikke en ordentlig sprøjtelakering. Ja, vi finder jo alle sammen vores vej. Man får bare så satens ondt i røven, ikke? Bare lige at tage det her lidt seriøst. Hun bælder! Flygt så lige at gå ned ad sengen, skat. Jeg skal sådan en mindprimer, der har lov til at ødelægge alt det, vi har bygget op igennem de sidste 30 år. Hvad? Har du en, altså, bare nogenlunde idé om, hvor vi skal hen med det her, Erling? Jeg havde tænkt noget med en jagtrifle gemt under sofaen. Så kan jeg godt lide snevejr.